Vi har set, hvordan radiobølger udbreder sig i det frirum, og nu skal vi se, hvordan det foregår indendørs, og det bliver meget mere kompliceret, og vi skal tage mange flere approximations, tilnærmelser. Det er mange ting, vi skal lære her. Det er andre måde, at radiobølger udbreder sig. Og vi har alle de effekter, vi har set før med frit rum, plus mange andre ting. Og vi kommer til at se, hvordan man kan prøve at simplificere en meget kompliceret verden med stort set 2 størrelser. Og vi må prøve at huske at gøre det relevant til jeres projekt. En lille recap. Vi har set i det frirum, den modtaget effekt er proportional til den afsendt effekt med en afhængighed af 1 divideret med afstand i anden. Man kan også udtrykke det på en anden måde, at udbredelsestab her på en vis afstand er den udbredelsestab på en referenceafstand d0 gange med, hvor langt vi er fra d0 forholdsvis og i anden. De andre effekter eller mekanismer, der vi skal tale om her, er refleksion, diffraktion og scattering. Refleksion, det sker fra objekter, som er meget større end bølgelængden, en stor flade for eksempel. Diffraktion, det sker rundt om skarpe kanter, som har dimensioner, som er meget små i sammenligning med bølgelængden. Og scattering, det er fra mange små objekter. Den fjerde har tilføjet egen propagation mechanism, fordi det er egentlig altså en forhindring eller shadowing, og der hvor radiobølger bliver absorberet. Her kan vi se alle effekter her i den illustration, at den sender direkte til en modtager, men det er nogen scattering for en masse små elementer. Også shadowing, for det absorberer nogle bølgerne. Her har vi refleksion fra en stor, for eksempel en stor metalflade. Og her har vi diffraktion, som kunne ske fra en skarp kant. Og alle de forskellige bølger mødes her og summeres. Og så får vi noget, det hedder multipath. Fordi hvis vi sender noget her, og det bliver reflekteret her og reflekteret her, så modtager den totale effekt af alle de her forskellige bølger, som har forskellige længder i deres veje. Refleksion selv, det er en kompliceret sag, og vinklerne her, og hvor meget det bliver reflekteret, er afhængig af materialets egenskaber, som vi kan se opsummeret her. Permittivity og conductivity, og de er meget forskellige, alt efter hvilken slags materiale vi der taler om. Bare rolig, det skal vi ikke komme ind på. Når forskellige bølger mødes, så kan de danne en maksimal summation her, hvis de tilfældigvis rammer peaket sammen. Men du kan forestille sig, hvis den her stilængden, path-længde, ændrer sig en halv bølgelængde, så vil det være destructive interference, og det vil stort set uligne hinanden, så man får et meget lille signal. Så når man bevæger sig, så kan man få store og små effekter på modtageren. Det har I sikkert erfaret, når man
bevæger sig lidt rundt i et lokal med ens mobiltelefon. Diffraction, det er når radiobølger møder en skarp kant, så bliver de spredt i alle retninger. Og det kunne også være en fordel, hvis man boede for eksempel hernede, er det i princippet muligt at få fat i nogle transmissioner fra en antenne her. Scattering, det er lysscattering, men det er stadigvæk elektromagnetisk bølger for mange små partikler. Absorption, det er noget, der kan måske interessere jer som telemedicinske studerende, hvordan radiobølger bliver absorberet, for eksempel i menneskevæv. Man kan måske forestille sig billeder her af en bymiljø, men det er meget, meget simplificeret, fordi det kommer faktisk mange obstruktioner og forskellige ting i vejen. Og så får man de her large and small scale fading effekter. Det her small scale, det er når de forskellige bølger går ind og ud af constructive og destructive interference henholdsvis. Og den lange trend her, skal også se her, den lange trend, det er måske udbredelsestab, som vi har set tidligere. Det er nok nogle målinger, du kan se over 1 meter her, så kan variation være fra over næsten 20 dB. Og 20 dB, det er et 100 gange forskel i effekten. Så det er store svingninger, vi taler om her. Den spektrogram, jeg vil tale om i timerne. Og vi laver en lille demonstration med audio i timerne. Og hvis I er interesseret, bare slå op, hvad siger for eksempel TDC ved deres dækning? Hvad siger de om, hvis man kommer indendørs? Og hvad siger Bluetooth om deres rækkevidde? Hvordan kan jeg afhænge af, hvordan man er indendørs? Så de her ting er meget, meget variable indendørs. Så hvad vi skal bruge er nogle opsummering af nogle empiriske metoder, nogle målinger, at andre folk har lavet. Hvis vi går tilbage til den fritrumsbevægelses ligning her for udbredelsestab, vi så, at udbredelsestab på afstand D er et udbredelsestab på en reference D0 i det far field, gange med en faktor D over D0 i anden. Og der er nogen, der har fundet ud af, at vi kan lave en simplificeret model og sige, i stedet for anden her, vi kunne bruge en n-faktor, som typisk er større end 2. I logaritmisk form, det er som her. N her, eksponenten kom her til gange logaritmen. Meget, meget groft sagt, det er nogle gennemsnitsværdier for n i frit rum. Det er 2. Og så har nogen lavet nogle gennemsnitlige målinger her, at n kunne være, for eksempel være fra 4 til 6, så der er meget, meget kraftig afhængighed af D. Så udbredelsestab vil være D i det 6. En ting til, man kan tilføje, hvis vi sammenligner den her
formel her. Vi kunne tilføje en faktor til, som Rappaport har kaldt den partition attenuation factor. Det vil sige, at man summerer i dB-verden, man kan summere de forskellige faktorer, hvor forskellige obstruktioner har absorberet radioeffekten. Hvis vi lige går tilbage hertil og kigger på Rappaports figur 428 og 429, vi kan se, at den her udbredelsestab, det er den gennemsnitlige udbredelsestab, som er en gennemsnit efter mange målinger. Hvis vi kigger på figur 429 i Rappaport, så det her forskellige empiriske målinger. Og nu har vi en logaritmisk afstandsskala og en logaritmisk dB-skala her. Så hvis man plotter log mod log, så vil den her være en lineær forhold med n vil være stigning her og hældning her. Så hvad man gør, man tager en masse målinger, for eksempel på 2 floors, 2 etager her, det er de firkanter, at se, hvad er den bedste værdi for n, der passer vores målinger af udbredelsestab mod afstand. Og på en etage, det ser ud som n er måske 3 eller 3,5, og for 3 etager, det ser ud som om n er tætte på 6 her. Så man kan slå op nogle andres resultater og få en idé om, hvilken værdi for n vi skal sætte herind. De værdier, man kan sætte ind på de her partition attenuation factors, det vi kan kigge på table 4,3 og 4,7. Her har vi i Rappaports table 4,3, hvor man kan se, at nogen har målt forskellige tab. Det her partition attenuation factor i decibel gennem forskellige materialer. Og i table 4,7 kan I se, at nogen har taget ud og målt forskellige bestemte kontorbygninger og fundet en passende gennemsnitsværdi for eksponenten n. Jeg kan se, det er forholdsvis stor spredning også. Så hvis man vil få en tommelfingerregel for mig udbredelsestab ændrer sig med afstand, man kan slå sådan her n-værdi op i nogle andres målinger og slå nogle af de her PAF-faktorer i andres målinger og sætte dem i den her formel, og så få en idé om, hvordan udbredelsestab ændrer sig med afstand. Så jeg håber, vi har dækket de fleste af de læringsmål her. I det næste screencast, jeg vil lige nævne nogle relevans til jeres projekter.